Og pludselig fatter vi det, som vi sidder der til rette. Vi er i luften, vi er ikke ved lette. Når man er i min alder, omkring de 40, så må man sige sig at være voksen. Men selvom man er det, så kan der jo godt være situationer i ens liv, hvor man bare ikke kan lade være med at opføre sig barnligt. Hvor man bare ikke rigtig kan blive det sidste stykke voksen. Og sådan har jeg det, når jeg snakker i telefon med min mor. Jeg kan simpelthen ikke rigtig smide det der trodsige, barnlige, teenager-agtige. Fordi jeg kan ikke høre efter. Jeg kan ikke koncentrere mig om, hvad hun siger. Og det er kun fordi, det er min mor. Det er lige fra jeg ser hendes navn dukke op i mobiltelefonens display. Så drifter min koncentration. Det kan være, at jeg begynder at læse avis. Og ikke rigtig høre efter, når jeg så siger: Hej Mutti, hvordan går det? Ja, hej Siffi. Jamen, jeg vil da bare lige ringe og høre, hvordan det hele gik, og lige overbringe et par hilsner. Jeg skulle hilse fra Claus og Susanne, og Kirsten og Jørgen, og Knud og Gunvar, og Flemming og Tove. De har jo så voldsomt travlt med at bygge sommerhus i øjeblikket. Der er jo fuldt tryk på det, så det bliver dejligt at have et sted at komme ud og få lidt lys og luft. Ja. Og ellers noget? Far har det godt? Jamen, far han går rundt ud i haven og samler lidt haveaffald sammen. Det skal jo også køres en tur på genbrugspladsen ved den her tid af året. Der er så mange blade for den rhododendron, som skal afsted. Så det er lidt skægt den anden aften, så far han kommer til at gøre noget rigtig morsomt faktisk, fordi vi skulle lige sidde og se sådan et afsnit Bæk der sidst på aftenen. Det kan vi godt lide, at lige sidde og få en kop til at se et afsnit Bæk, selvom det også er lidt uhyggeligt selvfølgelig. Så havde far stillet videooptageren, og vi sidder der og er klar til at trykke på play der, så tror jeg altså, han er kommet til at lige at stille den forkert, den videooptager der, fordi det var slet ikke Bæk, han havde optaget. Det var lige et afsnit Paradise Hotel. Mhm. Ja. Jamen, det er fint, Mutti. Jeg tror, jeg skal videre i dagens tekst, så jeg ved ikke, om der ellers var andet. Ja, hvad ellers? Det er jo selvfølgelig ikke specielt morsomt, at man nu her på tirsdag skal tilbage ud på Skyby og have foretaget scanning nummer 2. Så... Nu er det fint. Og så overhører man den der. Altså, at ens mor står og kraftedeme vifter løs med det store røde advarselsflag og prøver at kommunikere til en. Jeg er sådan set lidt ked af det. Det er der, jeg bliver sådan lidt pist på mig selv. Og mig og min generation der. Fordi vi har så svært ved at fatte, at altså, vi er ikke på vej til at gå i gang med livet. Vi er ikke på affyringsrampen. Livet, det er ikke sådan noget, der starter lige om lidt. Og lige om lidt bliver man voksen. Man er voksen, når man er i min alder. Man er i luften. Vi er i luften, vi er ikke bare